Klokken den er hvad? Sådan 10 minutter over 10 eller et eller andet. Jeg er lige sådan stået op. Jeg har lige rejst mig, så ja. Jeg skal lige i bad, og så skal jeg, det vil jeg fortælle, hvad jeg skal bagefter. Jeg har i hvert fald en del ting, jeg skal, men jeg går ud fra, at jeg nærmest kan læse det ved sådan overskriften. Men ja, jeg skal i bad nu, og så skal jeg have noget morgenmad, og så skal jeg lagt noget tøj frem, og ja. Så har jeg været i bad, og jeg har føntøjet mit hår, og det blev bare endnu værre, end det var før. Fordi når jeg føntøjer det, så bliver det sådan helt fladt ud over det indenunder, og det ser sådan rimelig mærkeligt ud. Men jeg har bare ikke tid til at lade det tørre, fordi jeg skal med bussen lige om lidt, og skider bare ikke have helt plaskvart hår, når jeg skal ind til byen. Men jeg sidder faktisk og spiser morgenmad, og jeg når ikke min bus, så jeg bliver nødt til at tage den lidt senere, men det er fint nok. Lige nu, der sidder jeg lige ved min computer. I kan så ikke lige se den. Jeg skal lige se, hvad tid bussen den går. Og så skrev jeg bare lige til Viola, Sofie og Lulu, om de havde lyst til bare lige at tage til Svendborg, fordi altså, jeg skulle derhen og så, om de ville spise noget frokost, og det ville de godt, og ja, spontane planer, det var det bedste. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvor vi spiser endnu. McDonald's er sådan lidt der, hvor vi kommer til at spise meget, men jeg ved det ikke. Måske går vi fancy i dag, who knows. Jeg ved ikke. Viola har ikke set vores beskeder, altså jeg er blevet nødt til at få mig en brevdue, fordi hun tjekker aldrig de sociale medier. Men jeg skal se, hvornår bussen den går, fordi jeg missede ligesom den, jeg havde tænkt mig at nå. Ikke så godt. Okay, jeg skal med bussen om en halv time, så jeg skal lige gøre mig klar. Det gik godt nok stærkt. Og mit hår, det er virkelig mærkeligt. Jeg ved det godt, jeg har en virkelig dårlig hårdag i dag. Det er virkelig sådan, fordi der er dimension senere og sådan noget. Men jeg finder nok ud af at gøre et eller andet med det. Men ja, vejret. Det er sådan rigtig status, men ja, vejret det er sådan godt, men det blæser bare virkelig meget. Men det er ikke sådan en kold blæst, så det er fint nok. Men jeg nåede det, fordi at bussen der kommer sådan tit for sent, så det, ja. Jeg nåede det lige på slaget, og den er her ikke. Dårlig hårdag. Så sidder vi på McDonald's, og det her det er så min mad. Lulus. Ej, hun har tænkt, hvad var det? Du skulle have noget bagefter eller sådan noget? Nej. Tak for turen. Status er, at jeg er låst ude. Fedt. So close, but so far. Lad os se, om der er låst op her. Da. Nej. Jeps, jeg er kommet ind, og ja, jeg har vasket mit hår igen. Jeg vaskede det bare i vasken. Det er måske lidt mærkeligt. Det er faktisk 3. gang, jeg gør det. Åh gud. Ej, jeg har lige lavet de her space buns. Er det ikke det, man kalder dem? Det er bare for sådan prøve at få krøller. Ja, jeg synes faktisk, der er nogen specielt korthåret. De kan bære det her, hvor det bare så mega pænt ud. Jeg kan ikke lige bære det, men ja, jeg har bare lige dem her for at få krøller, og nu skal jeg have lagt min makeup. Så det bliver spændende, fordi jeg skal prøve at få falske øjenvipper på. Tage falske øjenvipper på, og det bliver Så jeg er faktisk færdig med min makeup. Der er lige sådan en vippe, som ikke sidder helt nede her. Men ja, jeg magter ikke lige at rette det lige nu. Jeg tror, jeg gør det senere. Men ja. Ta-ta! Jeg mangler stadigvæk mit hår, men det er ikke tørt endnu, så jeg lader det lige sidde. Lige nu, der kan I for det første se, hvor rodet mit værelse er. Der ligger en trøje der. Der ligger en masse rod der. Men ja, det er sådan, jeg er. Jeg skal lige til at redigere noget af den her vlog her, hvis jeg kan.
Fordi jeg har rigtig mange pladsproblemer på min computer, så det er egentlig det, jeg skal til at fikse lige nu. Jeps, jeg fik det fikset, og det var sådan lige speed editing. Jeg tror, at jeg gjorde det der på en halv time. Men jeg har ikke sat nogen sang ind over, eller det, altså lige nu har jeg jo en sang på, men jeg har ikke lige gjort det endnu, hvis I forstår, hvad jeg mener. Vi er til dem show. Hej! Så har vi fået vores beviser, og ja, vores årskarakterer. Jeg er kommet hjem til Viola, og hendes værelse er så smuk. Du er så smuk! Og jeg er sammen med Sofie, Lulu. Ja, jeg har vlogget hele dagen, jeg bare og Bodil. Må hun stadig komme på YouTube? Ja. Det er Isabel. Ja, det var var jeg huske det. Du må godt være dig selv nu. Klokken er snart 11. Er det rigtigt? Ja. Oh my god, og, vi var oppe i natten. Vi prøvede at finde slik, og man kan sige, at det mislykkes lidt. Vi har her brødstænger og mørk chokolade og sodavand. Jeg vil bare sige godnat, og tak fordi I så med. I må rigtig gerne huske at give videoen et like. Ej, tusind tak fordi I så med, og så ses vi bare i næste video, og kommenter, hvis I godt kunne tænke jer flere daily vlogs. Nej, ikke daily vlogs, what the fuck. Det har jeg ikke tid til. Men en dag i mit liv.